Hej YouTube. I dag der vil jeg faktisk bare gerne sige en ting. Jeg vil sige, at min kanal, det er ikke bare blevet en gaming kanal, det er også blevet en intro kanal. Så ja, I skal skrive ned i beskrivelsen. Nej, det skal jeg faktisk ikke. Det er fordi jeg skal lave en hjemmeside her senere i dag. Og så kan I skrive en ansøgning om min intro. Så skulle jeg lukke lige ud i min dør. Men ja, jeg skal til at lave en hjemmeside her senere. Og så kan man så ansøge om at få en intro. Og jeg ved allerede godt, hvem jeg skal lave til nu. Jeg skal lave til min ven, som hedder Niki. Han har næsten lige startet en YouTube-kanal, der hedder Niki from Danmark. Der vil være link til nede i beskrivelsen. Så ja, ham vil jeg så bare lige gå i gang med. Der vil være link i beskrivelsen til hjemmesiden. Så ja. Og nu siger jeg, hvorfor du Sony åben? Det er fordi jeg bruger Sony. Nu kommer jeg til at lukke den ned. Det går fucking lige meget. Nå, men det er fordi jeg bruger Sony Vegas. Ja. Men jeg skal have en tekst. Den første, der står der Niki. Jeg tror ikke, Niki. Men jeg skal lytte til hans kanal. Men ja, I skal skrive en ansøgning inde på hjemmesiden, så ja, så bliver jeg rigtig glad. Men ja, det var alt for den her gang. Mit navn er Cookie Gamer, og vi ses en anden gang.